du har det rigtige nu. Thank you.
hol mig lige en sak, så jeg skal lige have det. Thank you.
Jetzt brauchen wir ihn jeden Moment verloren. Du musst mir die Aufzeit mit Schwarz. Thank you.
Thank you.
ikke rykke lidt så højt. Du kan se det på YouTube senere. Thank you.
ked af at rykke lidt.
fodbold. Ja, det tror jeg.
vand. Meget pæn og pæn, så. Thank you.
Nej. Kom nu. Kom nu, mor.